Jeg har på her, det er Ultimate Heat Drop fra japanske Zero Fit. Og angiveligt så er det den varmeste base layer, du overhovedet kan opdrive derude. De hævder, det er 5 gange varmere end noget som helst andet base layer. Og ja, jeg har testet det her Ultimate Heat Drop, og jeg har testet det her i efteråret, og nu har jeg også i vinter. Primært på motorcykel, men altså også her i det sneklædte Sverige. Og hvordan det er gået, ja, det vil jeg prøve at fortælle dig om i dag. Så kom jeg tilbage til Danmark og kom ud af det her lange undertøj, eller base layer, som det hedder på moderne dansk. Og normalt, når man kommer tilbage til Danmark, så betyder det jo lidt højere temperatur end oppe i Sverige og knap så meget sne. Men jeg skal da lige hilse at sige, at Danmark har været i en kumme fryser det seneste stykke tid. Og i den forbindelse, så har jeg også haft det her Zero Fit i aktion. Mere om det senere. Fordi nu er det jo magasin, og vi skal have fokus på motorcykelkørsel, og jeg har altså ikke været ude at køre motorcykel i de her snedøver. Til gengæld, så har jeg været ude at køre motorcykel med Zero Fit på, og det gjorde jeg i efteråret der i oktober og november måned. Og Zero Fit her, og mere specifikt den her model, Zero Fit Ultimate Heat Drop, det skulle være noget af det varmeste, der findes på markedet. Ifølge et japansk testinstitut, Boken, jeg ved ikke helt, hvordan det udtales, de har haft det her til test jo, og vurderet, at det her simpelthen er 5 gange varmere end det normale undertøj, du har derhjemme. Og faktisk også varmere end den tykke uldne sweater, du har fået af Moster Oda. Så det er varme sager, og en af grundene til, at det er lidt varmt, det er jo, det er sådan et halvtykt materiale. Det er jo et fremstillet af, nu skal jeg se, om jeg kan læse det her, uden af mine læsebriller. Akryl, der er der 68% af, så er der noget nylon. Det er der 21% af. Der er lidt uld, 7%, polyester, 2% og 2% polyetheren. Så det er sådan en herlig mix, som er sådan lidt tykt og flisagtigt i det. Og kigger man på indersiden her, så virker det også meget flisagtigt. Men det er ikke bare sådan en eller anden generisk flis, du finder på tilbud hen i Bilka eller andre steder. Det er en særlig materiale, og de kalder det her, der ligesom stikker ud, for varme lykker. Og der er ligesom 2 faktorer, som er med til at holde dig varm med det her Heat Drop for Zero Fit. Og det ene er jo, man kan sige, materiale i sig selv. Det er som sagt lidt tykt i det, og det er jo dejligt, hvis det er lidt køligt derude. Men det er også det her med, at de her varmeløkker, som de kalder det, når det gnider mod din hud, jamen, så genererer det varme. Og man behøver altså ikke stå her, ligesom jeg gør lige nu. Men bare det, at du bevæger dig en lille smule, og man kan sige, har det her på din krop, jamen, så vil du bemærke, at din temperatur den stiger altså signifikant. Så der er ingen tvivl om, at der er virkelig noget varme i det her, og som sagt, så har jeg testet det på min motorcykel, og jeg har taget en del testture der i oktober og november måned, hvor at temperaturen lå sådan mellem 5, 6, 7, 8, helt op til 10 grader nogle gange, og ja, på en af turene, der var det de der 8-10 grader, og når jeg bare kørte lige ud af landevejen, så er der rigtig fin varme på kroppen. Og som du måske ved, så kan jeg lige at tage min Teneré og suse ud der, hvor der ikke er asfalt. Og der er man lidt aktiv i sadlen. Og jeg skulle da lige hilse at sige, når jeg stod der i sadlen og flyttede mig rundt og gjorde ved, så kom varmen. Og jeg havde altså ikke andet på, ud over det her undertøj, og så et sæt motorcykeltøj. Rabbit Off Track 2, som du også kan se en test af her på magasin. Og jeg havde hverken for eller noget som helst i, bare selve tøjet og så det her indenunder. Og jeg skal sige til dig derude, at når du kører rundt i terrænet med det her, så er der altså virkelig varme for alle pengene, når det er de der 8 graders varme. Jeg har også taget nogle sådan lidt mere almindelige ture, eller trivielle ture, hvor det bare er lige ud af landevejen, hvor man bare sidder i sadlen.
Og igen, 5-6-7 graders varme, kulde. Definér det lige, hvordan du selv vil. Det er i hvert fald ikke specielt varmt med 5-6 grader derude. Så er der altså masser af varme at finde i det her Zero Fit. Det må jeg bare sige, og jeg har været ganske imponeret over, hvor godt det virker. Jeg må bare sige, min erfaring på motorcykel med det her Zero Fit Ultimate Heat Drop, det er, at så længe du kan holde vind og vand væk fra kroppen, så er der altså masser af varme at finde i det her undertøj. Og som du nok kan regne ud, så har jeg haft det med på ski der i Sverige, og der var altså koldt. Vi snakker minus 12-15 grader selv midt på dagen ude på pisterne. Men altså, Zero Fit, et par skibukser og lige en skipulje ud over, så min tynde skaljakke, så var der altså ikke noget, der gjorde mig kold. Også selv når jeg sad i lifterne, så sagde jeg, at jeg var ved at dø af varme, men kunne fint holde kulden stangen. Og lige så snart jeg drønede ned over pisterne, så var der altså heller ikke nogen problemer. Så der var det altså også en lykke, og jeg havde faktisk også de her strømper på. Og selvom de har sådan nogle dutter der, der gør, at du ikke skal gride på gulvet, og måske ikke er det bedste i en skistøvle, så virker de nu også rigtig fint og rigtig gode til at holde fuserne varme. Jeg har også haft det på jagt. Det bruger jeg også lidt tid på, når jeg ikke lige kører motorcykel. Og igen, når jeg har siddet på post i sådan en dansk efterårsskov der med en 5-6-7 grader. Ja, et par timer, hvor du sidder med sådan noget her på. Det er jo ikke fordi, du er ved at koge over af varme, men du har det sådan udmærket komfortabelt. Og lige så snart man bevæger sig rundt mellem solerne, vi snakker altså ikke fuldt firespring eller Wilson Kipketer, men bare går stille afsted, så bliver der altså også hurtigt varmt med det her Zero Fit undertøj på, også selvom du kun har et enkelt skallag yderst. Så hvis du er sådan lidt et friluftsmenneske, som holder af at være ude, selvom temperaturen ikke er så høj, så er det altså også sagen. Også selvom lille Danmark bliver begravet i bunker af sne og lave kuldegrader. Bare ud af i haven arbejde. Det har jeg også prøvet med det her. Og det eneste, jeg havde udover, det var et par bukser og en helt almindelig bomuldstrøje og så en lille flisvest. Og jeg stod og huggede lidt brænde, og jeg skal hilse og sige, at jeg havde altså ikke nogen problemer med at holde varmen. Zero Fit Ultimate Heat Drop får i hvert fald mine varmeste anbefalinger. Om det er det varmeste undertøj i hele verden, det ved jeg simpelthen ikke, om det er. Det er i hvert fald det varmeste, jeg har prøvet. Og så er der jo lige det der med prisen, fordi det er jo nemt at stå her og anbefale en hel masse, hvis det så koster tusindvis af kroner at anskaffe sig det. Og jeg kan stå og sige, at det er fedt, når jeg har fået det til låns til en test. Men jeg vil sige, at jeg er altså klar til at bruge mine helt egne spareskillinger på det her. 4,99 for den her fine bluse, trøje, kald det hvad du vil. 4,99 for de her flotte Jens Lyner med gylp. Det synes jeg simpelthen er en rimelig pris, og jeg tænker, det ligger meget lige det, som ellers findes ude på markedet. Og ja, 178 på et par varme, lækre sokker der, som ikke krasser. Jeg synes simpelthen, det er rimeligt. Så har du en tendens til at fryse lidt på din motorcykel, ude i skoven, ude i din have, eller hvor du nu færdes udendørs, så gør dig selv en tjeneste og brug lidt penge på noget Zero Fit. Det er virkelig penge værd.